At finde de rigtige produkter til sit malerprojekt er vigtigt. I videoen hjælper vi dig med at få styr på de mest basale ting, som du skal være opmærksom på, inden du begynder at male. Lad os starte med malingen og hvad glans betyder. Udover farve og tone, fås maling også i forskellig glans. Glansnummeret finder du på alle bøtter maling. Kort fortalt beskriver det, hvor skinnende og vaskbar din maling er. Og jo højere nummeret er, jo mere skinnende og vandafvisende vil malingen være. Hvis du skal bruge malingen til f.eks. køkkenet eller badeværelset, kan det være en god idé at bruge glans 20 eller 30. Mens det i stuen eller soveværelset er nok at bruge glans 5 eller 10. Men det afhænger af din smag og hvad du foretrækker. Der findes mange forskellige pensler og malerruller. Det er meget individuelt, hvad det bedste valg er, men vi har et par tips til dig lige her. Ruller bruges oftest til større eller lige overflader, mens pensler oftest bruges til hjørner og kanter, der kan være svære at nå med en malerrulle. Valsen er den del af malerrullen, som skal vælges med omhu i forhold til netop dit projekt. Generelt er det sådan, at valsen med kort lug er til glatte underlag, mens der til ru underlag skal bruges en valse med lang lug, ellers dækker malingen ikke. Pensler fås i mange forskellige varianter, og her er det vigtigt at vurdere, om en lille rund pensel eller en pensel med lang skaft og vinkel er det rette for dig og dit projekt. Kvaliteten af pensler og ruller har en stor indflydelse på resultatet. Valget hænger naturligvis også sammen med dit budget. Hvis du eksempelvis er i gang med et større projekt, kan det være en fordel at vælge pensler, som nemt kan rengøres og genbruges. Dan dig først et overblik over, hvad dine behov er, og så er du ellers klar til at gå på jagt efter pensler, ruller og maling, som passer til dit projekt.